Ikke med mit hold. Det er mere vand. Jeg pusher mig. Bag Dildo. En ABC. En push ABC. Så er det Dildo. En vand og en monster. Nej! Han har hello med, guys! Jeg skyder 3, I skal ikke blame mig! Jeg skyder 3 i retake! Han står op i dit hoved! Hvad fanden skal jeg gøre? Det er så fucking sjovt, det er så sjovt, at det ikke bliver skridt af. Så fucking griner nu.